Her på billederne kan man se, at 2. verdenskrig er kommet til sin ende. Forfatter Michael Christensen er dog stadig midt i arbejdet med at skrive en bog om hele besættelsestiden i Holstebro. Det arbejde har han åbnet op for, så vi nu i 3 afsnit, dette er det sidste, har fået indblik i livet i Holstebro under krigen. I dag ser vi nærmere på slutningen af perioden og begynder med en række heftige luftkampe. Det er sådan indrettet, at hvis man som allieret flyver kom hen over den jyske vestkyst, så er man i relativ fri flugt ned mod hjertet af Tyskland, altså mod hovedstaden Berlin. Så derfor valgte man tit at så lave nogle af de større operationer tværs hen over Jylland for så at dreje ned mod Tyskland. Især i efteråret 1944, der kommer der op mod 200 fly ad gangen ind over landet. Og der skal vi så tænke lidt på, at godt nok i 44 så har Danmark bekendt kulør. Man er godt klar over, at Danmark er på vej mod at blive det, vi kalder et allieret land. Men alligevel så er der flyveordre om, at alt, hvad der befinder sig over, hvor der er tyskere, der må der skydes på. Så meget af de her overflyvninger her, de medfører altså også med katastrofal udfald, at der er mange danskere, der dør. I efteråret 44 er der et tog omkring He ved Ringkøbing, der bliver beskudt med rigtig mange dræbte. Og i forbindelse med, at der kommer mange fly hen over landet, så er der selvfølgelig også en del fly, der bliver beskudt ned fra jorden, blandt andet også af tyske jagerfly fra enten Romme flyveplads en gang imellem, eller også fra det, der bliver til Kar flyveplads. Så derfor er der også en del fly, der styrter ned her i området. Vi har et par større landkaster blandt andet, og en Halifax, der bliver skudt ned omkring Gørding ude ved Vemb, og omkring Idum i oktober måned 1944 er der et fly, der styrter ned på bombemission. Altså de skulle lægge miner ud i dansk farvand, og den bliver skudt ned og nødlander ude ved Idum. Normalt tysk procedure omkring engelske flyver, det var jo selvfølgelig, hvis de var i live, så blev de jo taget til fange, og så sendt i tysk fangenskab. Hvis de var døde, så kuglede man dem simpelthen ned i det nærmeste læhegn, man nu kunne finde. De her steder, hvor de engelske soldater var begravet nødtørftigt, blev selvfølgelig efter 5. maj opgravet igen, og man fik lavet hæderlige danske kristne begravelser. Så derfor kan man i dag se 7 gravsten på Idum Kirkegård, og der er blandt andet også udstillet nærmest et kors, som er lavet af nogle af de vragdele, der var på selve flyet, som man fandt mange år senere. Hvor presset er situationen i Holstebro generelt for de almindelige borgere her lige op til befrielsen? Alt spidser sig til, ligesom det gør i resten af Danmark. Modstandsbevægelsen har fået et vis form for fodfæste. Der begynder at komme flere og flere sabotagehandlinger rundt omkring, og i det hele taget stemning er vendt sig markant meget i de første måneder ind i 1945. Det er så også her, at modstandsbevægelsen, man kan se, at den virkelig eksploderer. Man har sidenhen kaldt det de sidste dages hellige, og det refererer til, at der var så mange, som lige pludselig var på den rigtige side, frem for at holde med tyskerne, eller hvad de nu havde gjort, indirekte eller direkte. Men modstandsbevægelsen, for eksempel i Holstebro, går fra ca. 150 mand i starten af 1945. Efter marts måned, der er vi oppe på over 500 mand i selve Holstebro-området. Så det kan ikke have været alle dem, der var med i modstandsbevægelsen, som har været lige meget modstandsmænd. Og efterfølgende, efter den 5. maj, er der også flere, der simpelthen bliver hældt ud af modstandsbevægelsen, simpelthen fordi at de har haft lidt for mange heste at spille på, hvis man kan sige det på den måde. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Situationen i Holstebro den 4. maj om aftenen, hvor frihedsbudskabet selvfølgelig runger ud i de danske radioer, er selvfølgelig stor glæde. Det første man gør, det er at rive alle de her mørklægningsgardiner ned. Det havde ligesom været symbolet på den her mørke, kolde tid. Nu skulle der altså lys ud igen af de danske vinduer. Og det er også en tradition, vi stadigvæk ser omkring 4. maj, hvor der er mange, der stadigvæk har lys i vinduet den aften.
Den 4. maj, det er selvfølgelig glæde for størstedelen af Danmarks befolkning, men der er faktisk også mange af de folk, som havde haft lidt for meget at gøre med tyskerne, som man skal ud og have fat i. Der er selvfølgelig de værste eksempler, det er de her Hipo-grupperne, og det er Schalburg-folk og sådan noget, men det er ikke så meget i Holstebro-området, vi har den slags deciderede tyskvenlige. I Holstebro, der internerede man omkring 117 folk. De blev interneret på grundskolen, hvor man har sat pigtrådshegn og et stort plankeværk op. Og vi taler mest om folk, der har gået tyske ærner. Måske ikke sådan decideret farligt arbejde for tyskerne, men der er alt blevet interneret, der har gået vagt for tyskerne, handlet lidt for meget med tyskerne. Og så er der også en anden speciel gruppe, det er piger. Det, der bliver kaldt tyskertøser i den grimme version, men altså danske piger, der har haft tyske kærester, de var meget, meget udsatte omkring 5. maj. Man havde virkelig set sig sur på, at kvinden, at hun kunne tænke den tanke, at hun skulle gå med tyske soldater eller noget, det var virkelig grænseoverskridende for mange. Så langt ind i 45, der er der faktisk en stor stemning for, at der skal være dødsstraf, bare for at have haft tyske kærester. Så galt kommer der ikke i Holstebro, men alligevel omkring Aulum-området, der bliver en 14-årig pige sat til afhøring ganske alene uden forældre eller noget, hvor hun meget, meget under pres bliver spurgt ud omkring seksuelle ydelser, hun har givet til de her tyske kærester, hun har haft gennem besættelsesperioden. Rent praktisk, så er det jo sådan, at vi har jo ikke noget politi. Politiet var jo under jorden i september 1944. Så indtil videre, så laver man nødret, hvor man simpelthen får lov til at internere, hvad man synes, der er passende. Og selvfølgelig er der mange af de internerede, som bliver løsladt efter meget få dage, hvor situationen begynder at komme lidt mere under kontrol. Først per 21. maj 1945 kommer det retssystemet rigtig op at køre igen. Udover de her interneringer, så er der også en opgave at løse i forhold til de mange flygtninge, som var i Holstebro på det her tidspunkt. I Holstebro-området har vi omkring 2.000 registrerede flygtninge. De har været indkvarteret på skoler og rundt omkring. Der er nogle barakområder omkring Skjernvej, hvor de også bliver sluset ud til. Der er de gode flygtninge, og så er der de grimme flygtninge. Man kan måske skille op på den måde, at de tyske flygtninge var meget ildeset. De var nærmest bare det værste skidt, man nogensinde havde set i byen. Hvorimod det var lidt mere legalt, hvis man var polsk flygtning eller noget. Hvor lang tid går der egentlig før, at der er fundet en løsning for de her forskellige flygtninge i Holstebro? Altså det man gør, det er selvfølgelig at få dem koncentreret nogle få steder i byen. Og det kommer man i gang med allerede fra 5. maj. Vi er så uheldige, at allerede 5. maj, der strander der et tog med rigtig mange tyske flygtninge i byen, som næsten fordobler det antal, vi havde i området i forvejen. I løbet af maj måned, der får man den sluset videre til større lejre, og i løbet af sommeren, der får man oprettet den tidligere tyske flyveplads på Romme til en decideret baraklejr for tyske flygtninge. Den eksisterer helt til 1948, hvor op mod 8.000 mennesker er på højdepunktet derude. Dem kanaliserer man videre til endnu større lejre omkring Oksbøl, og ved Oksbøl bliver lejren til Danmarks 5. største by. Man regner med, at ca. 130.000 mennesker har været inde over lejren på et tidspunkt dernede. Som den lidt mere uheldige del af det her med tyske flygtninge i Holstebro, der kan man jo stadigvæk se, der er enkelte kors på kirkegården oppe på Viborgvej, hvor man kan se på alderen, at det er altså tyske børn. På et tidspunkt er det faktisk så slemt, at de her tyske børn og i det hele taget tyske begravelser på en dansk kirkegård, at det bliver tilløbsstykker, så den lokale modstandsbevægelse er nødt til at sætte en annonce i avisen, hvor de frabeder sig, at folk de kommer og gør det her nærmest til et form for skuespil. I forlængelse af befrielsen udspiller der sig også lidt af et drama, da en flok russiske soldater i tyske uniformer skal afvæbnes. Paradoksalt nok, så er det tætteste Danmark er på en regulær krigshandling, det sker efter den 5. maj. De her russiske tyskere, hvis vi kan kalde det sådan, så handler det om, at
da Tyskland angriber Sovjetunionen, så er der en masse russiske krigsfanger, som bliver tilbudt nærmest frit lejde, hvis de tager en tysk uniform på. Men man er jo selvfølgelig bange for fra tysk side af, at de skal falde dem i ryggen på selve Østfronten. Så derfor sender vi dem til måske Nordvestjylland. Så de har jo set slagets gang, hvordan det hele forløber, og de er jo godt klar over dem, der står med en tysk uniform på i Nordvestjylland. Hvis de kommer hjem til Rusland, eller Sovjetunionen, som det hedder på det tidspunkt, hvis de kommer hjem med en tysk uniform på, så mister de helt sikkert hovedet. Så de har ikke særlig meget lyst til at tage hjem. Så derfor begynder de at trække våben. Og det er jo sådan lidt specielt, at hele den tyske hær er jo ikke blevet afvæbnet endnu. Det er først noget, der skal foregå nede ved grænsen. Så alle de tyske soldater, der befinder sig i området, og russere for den sags skyld, er tungt bevæbnet. Og episoderne sker allerede de første par dage efter den 5. maj, ude omkring Færing ved Borgbjerg Fyr, hvor tyske officerer blev skudt. Og hele det der, det går som en steppebrand ind mod Vemb og ned mod Ulfborg osv. Først da Holstebro får råbt vagt i gevær til de første engelske tropper, der er kommet til Aarhus, kommer der ro på igen. Med meget få mand kommer der en løjtnant Brown herover og sørger simpelthen for at få afvæbnet over 3 dage størstedelen af de tyskere og russere, der må befinde sig her i Vestjylland. Der var der også danskere, som måtte betale en stor pris for at have kæmpet imod besættelsesmagten. Nogle gange så stor en pris, at de ikke kunne leve videre efter befrielsen. Der er ikke nogen, der decideret dør af at være med i modstandsbevægelsen i Holstebro-området. Der er 2 tidligere Holstebro-folk, der dør. Den ene han dør under kampe i Odense, og den anden han dør under kampe efter 5. maj i Aarhus-området. Men en af de tidligste modstandsfolk, vi havde i området, Sigurd Vestergaard Christensen, han går under jorden i juli måned 1944 og kommer til Aarhus, hvor han bliver tilknyttet en likvideringsgruppe. En likvideringsgruppe er lidt ligesom filmen Flammen og Citronen, med folk, der går rundt og har fået bud på at så skyde bestemt enten nazister eller officerer eller lignende. Et meget, meget farvefuldt erhverv, som satte sig dybe spor ved alle de folk, der var med i de her likvideringsgrupper. Der findes nogle enkelte beretninger omkring de her folk her, og de er dybt præget af det med at slå et andet menneske ihjel. Sigurd Vestergaard Christensen virker også så præget af det, da han kommer tilbage til Holstebro efter 5. maj. Familien har måske en anelse om, at han lever et liv på kanten, simpelthen bare for at holde sig selv ud. Han omkommer i et biluheld på vej hjem fra en festdag. Høj fart igennem et sving, hvor han ryger af og bliver fundet næste morgen dræbt.